Arion Original kattefoder tilbyder et bredt udvalg af førsteklasses tørfoder. Foderet er tilpasset din kats særlige behov og alle dens livsstadier. 80% af alle voksne katte rammes af tandkødsproblemer, og det starter ved dannelse af plak. Arion Original kattefoder reducerer plakdannelse med 27%, irriteret tandkød med 50% og dårlig ånde med 80%. Hold din kats mundhygiejne sund med Arion Original kattefoder. Udover at holde din kat sund, smager Arion Original kattefoder fantastisk. Det er lavet af nøje udvalgte råvarer og 100% naturlige ingredienser. Vi ved, at din kat vil elske det, og derfor giver vi naturligvis 100% smagsgaranti. Med den specielle sammensætning af ingredienser og tilsætning af udvalgte naturlige antioxidanter styrkes immunforsvaret, og din kat er beskyttet under sine varierende aktiviteter og hverdagens udfordringer. Arion Original er nøje udviklet med henblik på at sikre din kats optimale fysiske form, så du får glæde af din kat i mange år.